I denne video vil jeg give jer en kort introduktion til, hvordan I kan arbejde med mængder og kalkulation baseret på jeres simple masse- og rumforslag. Lad os kigge lidt her i Versailles, og vi går ind og siger create mass, og vi laver en simpel form. Vi markerer den, trykker create form, trykker align, markerer det øverste level. Sådan. Nu har vi lavet en bygningskrop, finish mass, trykker her, og siger Mars Floors, selekter alle levels, og nu har vi så lavet vores Mars Floors. Nu vil vi gerne trække vores etagearealer ud i et schema, og det gør vi ved at gå til Manage, Schedules, Quantities, og så vælger vi simpelthen det, der hedder Mars. Ja. Og der har vi mulighed for at arbejde med flere forskellige typer elementer, men i det her, der vælger vi Mars Floors. Og så vælger vi de ting, eller de parametre, som vi gerne vil have med indover. Kommentarer. Vi vil gerne have noget levelhøjde. Vi vil gerne have noget usage. Og floor area. Floor parameter. Volume. Og så videre. Måske et type. Name. Sådan noget. Så går vi ind og sorterer de her parametre, som vi gerne vil. Level øverst. Og så OK. Nu har vi skabt et schema til den her, og vi kan så gå ind og lave nogle noter omkring, hvad de enkelte etager skal bruges til. Det er det helt indledende. Så vi nu kigger over på det eksempel, som vi arbejder med. Skal I se. Så har vi også mulighed for at lave mere avancerede skemaer. Dybest set så fungerer det her som et stort regneark, hvor I har mulighed for at gå ind og gruppere og sortere de her elementer. Men I har også mulighed for at lave beregningsmæssige parametre, så lad os gå ind og kigge på, hvordan det foregår. Hvis vi kigger her, så kan vi se, at der er et, der hedder samlet kvadratmeterpris. Og det kan I se, at det er det, der hedder et formattet parameter. Så hvis I for eksempel kigger på kvadratmeterpris, så kan I se, at det er et kalkuleret, og så kan man så gå ind og se, hvordan det her felt det opfører sig, eller gå ind og oprette forskellige filtre osv. Det her det er dybest set gjort baseret på nogle etager, men det kunne også være på de enkelte rum efterhånden, som I udvikler jeres model derudaf. Og det er selvfølgelig den samme funktionalitet, der ligger hele vejen igennem, når jeg arbejder med Versailles eller Revit.